Hej. Jeg læser fra det gamle testamente af 1931. 2. Samuels bog, kapitel 8. Nogen tid efter tog David filisterne og undertvang dem, og David fratog filisterne Metek-ha-Amma. Omdeles slog han moabitterne, og han målte dem med en snor, i det han lod dem lægge sig ned på jorden og afmålte 2 snorlængder, der skulle dræbes, og 1, der skulle blive i live. Således blev moabitterne Davids skatskyldige undersåtter. De nedslog David Rehobs søn, kong Hadad Eser af Soba, da han var draget ud for at genoprette sit herredømme ved floden. David fratog ham 1700 ryttere og 20.000 mand, fodfolk, og lod alle stridshestene lamme på 100 nær, som han skånede. Og da armæerne fra Damaskus kom Hadadeser af Soba til hjælp, tog David 22.000 mand af armæerne. Derpå indsatte David foder i det damaskinske Aram, og armæerne blev Davids skatskyldige undersåtter. Således gav Herren David sejr overalt, hvor han drog hen. Og David tog de guldskjolde, at Esas folk havde båret, og bragte dem til Jerusalem. For at Esas byer Teba og Berotai bortførte kong David kover i store mængder. Men da kong Tui af Hamat hørte, at David havde slået hende, Hadadesers stridsmagt, sendte han sin søn Hadoram til kong David for at hilse på ham og lykønske ham til, at han havde kæmpet med Hadadeser og slået ham. Hadadeser havde nemlig ligget i krig med Tui, og han medbragte sølv, guld, kobber, sager. Også dem helligede kong David Herren til lige med det sølv og guld, han havde helliget af byttet fra alle de undertvungne folk. Edom, Moab, Amoritterne, Filisterne, Amalek og af det bytte, han havde taget fra Rehobs søn, kong Hadadesers af Soba. Og David vandt sig et navn, da han vendte tilbage fra sejren over Aram, slog han Edom i Salddalen 18.000 mænd. Derpå indsatte han foder i Edom. I hele Edom indsatte han foder, og alle edomitterne blev Davids undersåtter. Således gav Herren David sejr over alt, hvor han drog frem. Og David var konge over hele Israel, og han øvede ret og retfærdighed mod hele sit folk. Joab, Zeruiahs søn, var sat over hæren. Josafat, Ahilus søn, var kansler. Zadok, Ahitubs søn, og Ebiatar, Ahimeleks søn, var præster. Seraja var statsriver. Benaja, Jojadas søn, var sat over kreterne og pleterne, og Davids sønner var præster. Det var det kapitel.